Det er forår, og vinterpelsen er så småt ved at falde af. Den lune sol nydes hos vandbøffel, nilgej og hjortantilope. Imens er dyrene styrepasser Anders i gang med morgenrengøringen. Der er ikke så meget at hente indenfor lige for øjeblikket, så Anders må også tage en tørn udenfor. Det er sjovt nok ikke noget, der åbenbart forstyrrer forårsidyllen hos de ellers ekstremt sky hjortantiloper og nilgej. Anders, det er vandbøflernes aftentoilette, du er ved at fjerne. Ja, det er det. Ja. Her om sommeren, hvor det er så fint vejr, så kommer de ikke ret meget herind. De kommer lige ind, når vi lukker, og så æder de det foder, de har fået. Og så resten, det besøger de ude i anlægget. Men jeg har lige fotograferet dig, hvor du var i gang ude på savannen. Hvad lavede du derude? Jeg var ude og samle alt deres lort op, som de har besøget i går eftermiddag og her i løbet af natten. Ja, det er temmelig meget for sådan nogle 6 store dyr. Ja, men det, der er sjovt, det er, at i hvert fald nilgej og hjortantiloper, de er jo nogle af de mest sky dyr, der findes, synes jeg. Men de reagerer ikke ret meget på, at du kommer ind med en stor traktor. Hvordan tror du, det kan være? Jamen, nu er de jo blevet så vant til det igennem flere år, at man kører rundt derinde. Altså, de kan godt lige, hvis man kommer på tæt på, så kan de godt flytte sig fra det ene side til det andet. Men ellers er der ikke noget særligt. Men det er fordi, de kender dig, er det ikke? Jo, altså, de kender jo traktoren og vognen og ved, hvorfor vi kommer derind, og vi går lige stille rundt. Det er jo ikke noget med, at der bliver fart rundt efter dem eller noget som helst. Så det tager de ganske stille.